Hej. Hej. Vi vil gerne vise, hvordan man bruger binominalfordelingen i Excel. Hertil har vi taget et eksempel, hvor at en fabrik den producerer æsker til flødeboller, hvor at 10% af kasserne, der er der fejl i flødebollerne. Så tager vi så et eksempel her, hvor en kunde køber 4 æsker med flødeboller, og vi vil så finde ud af, hvad er sandsynligheden for, at hun får 0 defekte kasser, 1 defekt, 2 defekte, 3 defekte, eller hele 4 defekte kasser. Det vi så skal gøre, det er, at vi tager over her i vores sandsynlighedsfelt under det. Så kan vi så starte med at sige lige med. Så ved den nemlig, at vi skal til at skrive en formel. Og så kan vi så skrive binomialfordeling, kommer der så frem her. Den trykker vi så på. Så det første tal, vi skal have ind, det er antallet af succeser, hedder det. Og det vil jo så sige, i det her tilfælde, så er 0 vores succes, fordi at der er 0 æsker, der er defekte. Så vi skriver 0 her. Så laver vi et semikolon, for at vise, at vi skal videre til den næste. Her vil vi så sige, at vi trækker jo 4 kasser, så det må være 4, der er vores antal forsøg. Og sandsynligheden for, at der skulle være 1 defekt i kassen, den ligger på 10%. Det vil sige, det er det samme som 0,1. Og så slutter vi så med et semikolon her. Vi er ikke interesseret i den akkumulerede sandsynlighed, så derfor slutter vi bare af med at lave en slutparentes. Så kan vi så trykke Enter, og her vil den så fortælle os, hvad sandsynligheden er for, at 0 kasser vil være defekte. Det samme kan vi så gøre hernede ved nummer 1, altså 1 defekt kasse. Der skriver vi så igen binomialfordeling. Klikker. I det her tilfælde, så var der så en æske, der var et defekt af de 400 købt. Vi har igen købt 4 æsker, og sandsynligheden er jo stadigvæk den samme for, at en flødebold vil være defekt i en af kasserne, så den ligger på 0,1. Og vi fortsætter er lige med binomialfordeling. Så skriver vi 2 æsker den her gang. Og vi skriver 4 forsøg. Og 0,1. Så. Er lige med binomialfordeling. I det her tilfælde var det 3 æsker, der var defekte. Og stadig 4 forsøg. Og stadig 0,1 sandsynlighed. Og så ved den sidste, der var det jo så 4 æsker. Så vi starter ud ligesom med de andre med binomialfordelingen. Vi skriver 4 den her gang, da der er 4 defekte æsker. Altså ikke nogen af dem, der har været gode. Det var 4 æsker. Og sandsynligheden for, at de var defekte, den ligger jo stadig på 10% for hver æske. Her ser vi så de forskellige sandsynligheder for, at der vil være henholdsvis 0, 1, 2, 3 eller 4 defekte æsker. Det kan vi så sætte op i et lille diagram. Måden på at gøre det, det er simpelthen ved at overstrege eller markere de her sandsynligheder, der nu er. Så kan jeg gå ind i indsæt, hvor vi har et søjlediagram. Det vil være en rigtig god og repræsentativ diagram. Det klikker vi så på her. Og så kan vi så se sandsynlighederne her. Dog har de jo så skrevet 1, 2, 3, 4, 5 hernede. Så det vil vi jo gerne have rettet til efter sandsynligheden for 0 defekt i stedet for 1 defekt. Da vores x-værdi ikke helt er passende endnu. Så vi højreklikker. Højreklikker på den. Så siger vi vælg data. Og så herover i vores vandrette kategori, som der står akseetiketter, så siger vi redigere. Og så kan vi simpelthen markere det område, vi gerne vil have igen. Så trykker vi her. OK. Så kan vi så se,
hvor stor sandsynligheden her er for, at en æske er, eller 0 æsker er defekte. Og her er sandsynligheden for, at den ene æske af de 4, der var købt, var defekt. Og 2, og 3, og 4 æsker. Tak for det.